dag er vi så i Sverige for at teste Alfa Romeo Mito. I den her model med 135 turboheste og DCT-gearkassen, som altså er en Fiat-udviklet dobbeltkoblingsgearkasse. Men lad os komme ud på landvejene og se, hvordan den kører. Nu er vi så ude og køre på de svenske landeveje, og selvom undervognen er hård og sportslig, så finder man hurtigt ud af, at den er svært ved at falde til ro. Motoren er den 1,4 liters multi-air turbo, som der yder 135 heste og klarer 0-100 i dynamic mode på 8,2 sekunder. Det maksimale drejningsmoment er 230 Nm ved 1750 omdrejninger i minuttet, så det er noget, man oplever hurtigt. Dynamic mode, det er sportsmodet her i bilen, som der blandt andet påvirker turboen, servostyringen, ESC-systemet og lidt andre systemer, der gør den sjovere at køre. Modellen her er udstyret med TCT-gearkassen, som der er Fiat-udviklet. Den er også at finde i Alfa Romeo-biler. Det er en dobbeltkoblingsgearkasse, og når man så siger det, så tænker man straks, at den skal være lige så god som DSG-gearkassen, men det er den ikke. Den skuffer rigtig meget. Heldigvis så er testmodellen her udstyret med ratgear, som kan købes for en pris på 2.000 kroner, mener jeg der. Og det gør den så sjov alligevel at køre her på de svenske landveje, da det fungerer fint, og man dermed kan få lidt mere alfaånd ud af den, som den dog har med den fantastiske motor foran. Prisen er 320.000 kroner. Det betyder, at den er lige lidt dyrere end QV-modellen, hvor man slipper for automatgearkassen, får mere udstyr og sidst men ikke mindst 35 hestekræfter ekstra.